Vi er Museum for Forsyning og Bæredygtighed, og det er jo en relativt ny konstellation. Og vi har rigtig meget med forsyningshistorie, både i forhold til Vildmosen og Storskoven. Jeg hedder Anne Provst og er direktør på museet og har været der siden august 2018. Og jeg synes allerede, vi har været på en kæmpe lang rejse, men den er jo så heller slet ikke slut endnu. Vores produkt er det, vi sidder i, i hvert fald et af vores produkter. Vi sidder jo i det kommende Vildmosemuseum. Ja, vi er nu altså allerede begyndt at kalde det Vildmosemuseet, så det ikke skal hedde PN-bygningen. Og noget af det mest spektakulære og spændende, der kommer til at blive her i det nye Vildmosemuseum, det er, at vi laver et åbent grundplan, hvor man kan gå ind, uden at skal betale en billet. Så det bliver sådan et community-museum med rigtig gode adgangsforhold og muligheder. Og så er det først, hvis man skal længere op i bygningen, at man så skal købe en museumsbillet. Så det bliver noget helt nyt og helt spektakulært, og noget, som der ikke er andre steder på den her måde. Jamen, Instant Green Tourism kom som sådan selv fra himlen jo, fordi vi vidste ikke lige, hvordan med løsninger og hvad der var muligt, og havde heller ikke noget netværk rigtigt inden for i hvert fald for grøn turisme. Så det her med, at Instant Green Tourism ligesom har lavet den her ramme, hvor vi kunne komme til at snakke med nogen, der også gerne ville grøn turisme, bæredygtighed, udvikling i den retning, det har virkelig været alle tiders. Jeg tager med mig fra Instant Green Tourism og det samarbejde, der har været i det her projekt, en hel masse nye samarbejdspartnere og folk, som også vil i den grønne retning og lave bæredygtige løsninger. På den måde har Instant Green Tourism jo også bidraget til viden her hos os, og forhåbentlig også hos rigtig mange af de andre partnere, fordi vi er jo kommet sammen med nogen, vi aldrig havde mødt ellers.